Havns Hænder er et biobaseret byggemarked, som ligger her på Refshaleøen. Og vi sælger biobaserede byggematerialer. Havns Hænder blev åbnet i 2019 af tre håndværkere. Mig selv som er murmester, og min makker Magnus, som også er murmester. Og Carl Nørgaard, tømmermesteren. Jeg hedder selv Mikkel. Man kan sige, at vi startede med at bruge den her type materialer faktisk helt tilbage i 2007. Og det var primært fordi, at vi ville, kan man sige, arbejde med noget, som var mindre skadeligt for os at arbejde med. Det var ikke så meget med, kan man sige, at spare CO2 på det tidspunkt. Vi havde også et lille fokus på indeklimaet, men ikke i forhold til, hvad vi ligesom havde fokus på, i forhold til, at vi skulle gå med noget, der var mindre skadeligt. Og det, vi dengang kunne få fat i, var sådan noget som træfiberisolering og kalkmalinger, kalkmørtler og lermørtler og forskellige ting. Og så tog det bare fart derhen af, og vi begyndte ligesom at komme længere og længere ind i den her verden i forhold til, hvad der fandtes af, kan man sige, af materialer i Europa. Og i 2018, der beslutter vi os så for, og det er jo så længe tid efter, men der beslutter os for, at nu skal vi altså være forhandlere af det her. Og det gjorde vi primært fordi, at man kan sige, når man ringer ned til de her kan man sige, fabrikanter af de her materialer, så kunne de jo altså ikke sende noget op til en anden, hvis man havde et byggemarked. Og de konventionelle byggemarkeder var ikke specielt interesserede i at hive noget af det op. Så kunne vi tage til Tyskland til nogle økobag dernede, og det blev bare sådan lige en lille smule omsonst og skulle man sige, køre ned hver gang, vi skulle købe materialer, som vi så skulle endnu dyrere sælge videre til vores kunder. Så vi blev enige om, at der manglede ligesom, der var et eller andet, kan man sige, der var ligesom en mulighed her for at starte noget op og præge byggebranchen i den rigtige retning. Og det vi sælger er, kan man sige, alle de typer byggematerialer, som man kender som bygningsmasse. Altså ikke konstruktionsmaterialer, men sådan noget som kan man sige, blokke og blød isolering og plader og akustikløsninger og mørtler og overflader. Og til fælles ved de her materialer er, at udover de biobaserede og primært kommer fra hurtigt fornybare ressourcer, altså noget, der gror hver år, vi kan høste og så bruge i vores byggematerialer, så kommer de også alle sammen fra waste stream, og man kan sige, en del af dem kommer jo fra landbruget. Hvis vi ligesom prøver sådan at starte sådan fra en ende af, for ligesom at tage sådan en hurtig gennemgang af, hvad vi har gang i her. Så hvis vi kigger på de her blokke her, det er et materiale, som hedder hempcrete. Hempcrete er et materiale, der er opfundet tilbage i 80'erne i Frankrig. Primært til efterisolering af chateauerne. Deres iskolde chateauer havde de jo mange år prøvet at efterisolere, men der var ligesom gået legid i den, når man har brugt de her konventionelle mineralhusisoleringer. Så er simpelthen fugten gået ind og givet dem for meget skimmel og sådan noget, så de måtte pille det ned igen. Men så opfinder man hempcrete, og det er en blanding af, hvis du lige kommer med herhen. Yes. Det er en, man kan sige, waste streamet kommer af, at når man gror industrihamp, og det her det er så den industrihamp, der hedder fiberhamp, så gror man det for stilkene, og det man primært gror det for, det er fiberen, som er det yderste lag, der ligger på hampen. Det er det, der bliver brugt i tekstilindustrien. Altså til at lave ræb og tøj, men også interiør i biler og sådan noget, som altså, hele BMW's nye serie, kan man sige, er med hamp i. Og Levi's begynder ligesom at genanføre det igen i bukserne og sådan noget, så begynder ligesom virkelig at blive guld på den her plante her, selvom man så har dyrket den i rigtig, rigtig mange år. Så ligesom så genvinder det nu igen. Men tilbage kan man sige, når man har altså adskilt den her fiber, så har man jo sådan lidt en træagtig stilk. Nu er det bare lige bunden, jeg har med roden her af en lille plante. Og den er sådan helt træagtig. Og den bliver så tørret op, og så bliver den så hugget til de her skæver, kalder vi dem. Som jo er kan man sige, stykker af den her hampestilk. Ja. Og det bliver blandet med kalk. Blandingen har man her. Det er en blanding af hydrat og hydraulisk kalk, hampeskæver og vand, og det bliver så til hempcrete. Okay. Så det er sådan set bare det, den består af. Og den har rigtig mange gode fordele. Altså en af dem er jo, at den er god til at isolere koldt murværk med både indvendigt og udvendigt. Fordi det er et materiale, der kan man sige, sig selv har en isolansværdi. Det er jo ikke et byggemateriale, eller det er ikke et isoleringsmateriale. Det er faktisk et byggemateriale med en ekstrem høj isolansværdi. Og så kan man ligesom fore indersiden af sine byggerier med det her og puste, og så har du en isoleret overflade. Det kan man også godt gøre udvendigt.
Og dengang det ligesom blev opfundet, der kan man sige, der støbte man det jo, kan man sige, blandede det på pladsen, og så støbte det og smed det op bag en forskalling. Men her for over 10 år siden snart, det må være 10-11 år siden, der opfinder Isohemp at lave, altså det var så nogle gutter, der gik på Teknisk Universitet, der så lavede Isohemp på det tidspunkt. Men de blev enige om, der skal laves en blok af det her, fordi så kan den helt almindelige murer, kan man sige, bare være med på det. Og det gør så også nu, at vi bruger den til mange flere ting. Altså, kan man sige, man byggede også huse dengang med og har gjort i mange år i Hemkly, hvor man ligesom støbte rundt om konstruktionen. Men nu kan vi sætte det i som blokke. Og vi kan også bruge det som skillerumsblokke. Og den har en rigtig god brandklasse. Det hedder BSC-D0. Det vil sige, at det faktisk er noget, der ikke brænder. Okay. Og man kan erstatte gasbeton med det, så vi kan lave helt almindelige skillevægge. Vi udvikler nogle grønne skillevægge, som er helt fantastiske. Og udover, at de kan man sige, er nogle gode vægge, både akustikmæssigt og kan bruges som vægge, jamen så i forhold til kan man sige, det regnskab, vi har nu, hvor vi faktisk skal spare noget CO2, så indlejer de her CO2. Og det gør de via den fotosyntese, ligesom når kan man sige, når solen gror, eller kan man sige, varmer de her planter op, og de gror, jamen så optager der faktisk en masse CO2 i de her planter her, og når vi så hugger dem til skaver, og putter det ind i vores vægge, så indlejer vi CO2'en. Så går vi på negativ på regnskabet. Det vil sige, lige pludselig tager vi noget CO2 og smider det ind i vores vægge, i stedet for udledende CO2 for at lave et stykke materiale, som vi bruger til vores vægge. Men det har også en rigtig god fordel, fordi det giver også et godt indeklima. Det er et materiale, som gerne vil suge fugt. Eller det vil sige, det er et materiale, der suger fugt, men som i virkeligheden gerne vil tørre. Så du kan forestille dig, at det regulerer ligesom rummet, så når man går og har fuld gang i den derhjemme i køkkenet, og der er masser af folk, jamen, så vil det jo suge en masse fugt ind. Og når så der er plads i rummet igen, jamen, så afgiver det fugten. Og det gør bare, at det regulerer fugten rigtig godt. Hvis vi går videre, så kan vi se, at den her hampeskæv, den går så videre i det her produkt. Det er også lavet af hamp, og det er jo så ren hampeskæver, blandet med en binder, som også er en binder fri for formaldehyd. Man skal forestille sig lidt, det er sådan lidt en kalkagtig silikatbinder, og den gør det samme som blokken, altså den suger fugt og afgiver fugt. Her har vi en akustikplade, men udover den giver en god akustik, jamen så bidrager den også til et godt indeklima. Og samtidig har den selvfølgelig også indlejret en masse CO2. Det her er så akustikløsning, men de findes også i forskellige beklædningsplader, endda også i plader, man kan bruge til vådrum og sådan forskellige ting. Og her har vi vores erstatning for gipsplader. Det er jo en plade, som endnu engang er en blanding af hampeskaver og ler. Og de bliver presset til nogle plader sammen med et net. Og dem har vi i 10 mm, 14 mm og 22 mm. Og dem kan man bruge på samme måde som i gipsplade. Altså en beklædningsplade, som bliver skruet uden på noget, og så kan man sige, så bliver den spartlet op med ler. Og malet med ler. Og hvis man kigger hen på den væg lige der, så har den fået en plade på, og så klipser man net på samlingerne, og så får den et lag groft ler. Eller bare sådan, hvad kan man sige, ikke et lag groft ler, men ligesom sådan straflaget, man ligesom lige mætter den, og så dagen efter, så giver man lag ler til, og så bliver det vasket sammen og malet, og så ender man med en væg, som ser sådan ud, som er en helt almindelig hvid væg. Ja, okay. Så det er jo noget, man kan sige, alle på en eller anden måde kan være med til i forhold til, det er ikke fordi, de tænker, nu skal vi have en eller anden hippie lervæg, altså det er helt almindelige vægge. De er bare ikke på samme måde skadelige for miljøet, og de bidrager til et rigtig godt indeklima. Og via der er ler i, har de jo så også en rigtig god brandklasse. Så er der blød isolering. Og blød isolering kender vi jo fra mineraluld. Her der har vi en naturfiberisolering, og den er lavet græs. Den er lavet offentlig græs fra alt sådan noget, som kommunerne, kan man sige, klipper som vejsider og fra lufthavne og sådan nogle områder, som ligesom skal holdes. Og der samler man det her græs fra kommunerne af. Det her det er så fra Belgien, det er fra den sydlige del af Belgien, og den fabrik, der ligger dernede. Altså, hvis de skal bruge mere end det græs, der bliver samlet i den syde del af Belgien, så skal de lave en fabrik til. Det vil sige, at der er rigtig meget græs, og det er fordi, man kan sige, man kan høste hver anden tredje måned, så der er altså fuld valuta for den. Men det, der er ret fedt ved den her, kontra, der findes jo mange naturfiberisoleringer, og de performer jo alle sammen nogenlunde ens, og er alle sammen også rigtig meget bedre end den isolering som mineraluld i forhold til miljøpåvirkning i hvert fald. Her der har man bare, det er en ret fed historie med det her, altså udover det selvfølgelig er græs fra de her vejsider, så er der jo noget energi i græs.
Og når de så samler det her græs op, så, så presser man, kan man sige, altså græsset. Og der kommer også det her væske ud. Og det her væske, det går så i en biogasanlæg, som, som er med, som bidrager faktisk til at producere strøm til at tørre fiberen. Og så bliver det så samlet på fabrikken. Den består så af 70% græs, og så består den af 20% jute. Jute kommer fra, det er sådan asiatisk fiber, ligesom høreagtig planten, en lille fiberplante, som man bruger til kaffeposerne og kakaobønposerne. Dem har vi millioner i Europa. De bliver, kan man sige, optravlet og tilsat i de her også. Og så har den selvfølgelig en polybinder. Den er så lavet genbrugsplast, men det har alle naturfiberisoleringer for ligesom at holde sammen på fiberen. Forskellen på den her er så, at den bliver kun, kan man sige, den bliver ikke varmet op i særlig lang tid for at samle sig. Det er 3 minutter af 150 grader, så det har ikke nogen stor betydning i forhold til andre typer isoleringer, som bliver brændt meget højt og meget længe. Endnu en gang har vi noget waste stream for landbruget her. Det er jo en plantefiberplade, kalder vi den, men den kommer grundlæggende fra halm. Jeg mener i Danmark, at vi har, jeg er ikke helt sikker på min tal, men det er noget lignende 6,5 millioner ton halm til rådighed om året. Så vi har en god mulighed for at starte en kan man sige, noget produktion op på de her materialer. Og de indlejer jo også en masse CO2, så lige nu der, kan man sige, brænder vi primært det meste af for fjernvarme, hvilket selvfølgelig også er fornuftigt, men det gør bare, at landbruget får et ret dårligt tal. Så hvis man kan sige, at det gik hen og blev indlejret, jamen så vil landbruget få et meget bedre tal. Det vil sige, at du kan komme tættere på at lave CO2-neutralt landbrug i forhold til jo mere, hvad kan man sige, af de her aggregater, vi begynder at bruge. Det her, det er en undertagsplade med fer og not. Vi har dem også som vindspærreplader, sågar også som plader til at støbe på, blødisolering, fill-in, altså sådan noget, man ligesom blæser ind i kassetter og sådan noget. Så der er mange muligheder med halm. Ja. Det kommer fra Polen, det her. Teknikken er ikke særlig vild. Det kunne sagtens laves her. Altså, spørg lige, halmen kommer fra Polen? Nej, ja, halmen og produktionen. Så det er polsk halm, ja. Og det er en polsk produktion. Okay, ja. Det kunne grundlæggende godt ligge her, det der jeg siger, fordi vi har aggregaterne, og teknologien er ikke vanvittig. Så sådan nogen som Vester Ego derfra, jamen, de vil selvfølgelig være fuldt åbne for, om man laver et eller andet partnerskab. Ja. Så har vi også noget, som endnu en gang er waste stream. Det er kork, og korken kommer jo fra vinpop-produktion. Ja. Der er rigtig mange, der altid siger til mig, var der ikke noget med kork, altså af sådan en udryddet art eller noget? Det er den altså ikke. Det er sådan, at kork egeskove, det kommer jo af et kork egetræ. Det her, der kommer herfra, kommer fra Portugal. De står for omkring 34% af alt kork på verdensplan. Men ellers så kommer det fra sådan nogle lande som Spanien og Italien, Tunesien og forskellige lande lige omkring det stykke af Middelhavsbæltet. Men portugiserne laver rigtig meget af det, og de bliver ved med at, kan man sige, plante nye korkskove, og korken, kan man sige, korkegetræerne er super vigtige for biodiversiteten i Portugal. Der er flere hundrede insekter og dyr og forskellige ting, der ligesom er faktisk afhængige af de her korkegeskove. Og det fede ved kork er, at når man ligesom, kan man sige, har, altså et træ tager cirka 25 år, før den er klar til første høst. De er begyndt med nogle teknikker, hvor de kan give den noget mere vand og måske komme lidt hurtigere ud over stepperne med at kunne høste. Men man høster sådan set første gang efter 25 år. Og når man så har høstet, om det er jo kun barken, man tager, og det er heller ikke al barken, det er omkring 40% af træet, så efter 9 år nede i Portugal, så gror korken ud igen, og så går der høsten igen. Og det kan man gøre over 200 år. Det vil sige, at den giver rigtig meget. Og fordi den bliver ved med at producere, og man kan sige, at kork har jo sådan noget med 40 millioner små luftceller per kubikcentimeter. Det er også derfor, det er 5 gange så let som vand. Og det gør bare, at det indlejer store mængder CO2. Hvor man kan sige, sådan noget som græsen fra 1 til 3, som er den her måde, vi regner på, den hedder 1 til 6, men 1 til 3 betyder fra cradle, eller fra vi høster det, til det står ude på den, klar på en palle til at levere. Så begynder man så at snakke om transporten derhen og installationer, og så det der med, man skal skaffe af igen. Men der er det 1,5 kilo per kilo, du bruger af græsen. Det vil sige, at du indlejer 1,5 kilo CO2, hver gang du bruger 1 kilo græsisolering. Korken indlejer du, hver gang du bruger 1 kilo, 4,2 kilo CO2. Så det er helt klart den, der ligesom af vores materialer indlejer mest. Jeg tror, det eneste, der ligesom kan rykke og være lige så, kan man sige, hurtigt og godt. Altså nu er det ikke hurtigt til at gro, men det der med, ligesom, det kan indleje så meget CO2, det er sådan noget som bambus og sådan noget. Men det har vi jo rigtig i Europa. Bambus er sådan en græsart, det er derfor, det bare gror i sådan nogle. Så hvis vi havde bambus her, ville det også være rigtig godt at bruge til byggeri.
Men spørge, er der noget her, der er fra Danmark? Altså noget, der bliver lavet i Danmark? Nej. Eller bliver leveret fra Danmark? Nej. Ikke andet end vores kalkmørtler og nogle forskellige lige ting og sådan noget. Det er små ting. Ja. Så det er noget, der er på vej, men vi har jo også... Vi har på en eller anden måde siden 50'erne skabt en anden byggeskik, end vi var vant til. Altså, vi havde jo en byggeskik på det klassiske byggeri op til sådan noget 1950, hvor vi faktisk blev super dygtige til at bygge. Og så gik den her petrokemiske byggestil ind over, og det har sådan set, kan man sige, kølet lidt ned på det hele og gået en anden vej. Så du forestiller et scenarie, hvor der kom altså for eksempel hamp fra Danmark, eller græs for den sags skyld, eller noget, ja. Altså, og en produktion, som du siger, eller... Ja, halm. Altså, jeg vil mene, at det skal vi gøre. Ja. Så jeg forestiller mig, at det, altså, jeg forestiller mig, at det sker, og hvornår, det ved jeg ikke. Men inden for de næste 5 år vil jeg regne med, at der kommer gang i nogle forskellige ting. Ja. Det, der ligesom er ved det, er, at man har jo forskellige udfordringer. Både det der med, at vi ikke har maskineriet til at høste det. Vi har heller ikke maskineriet til at adskille fiberen fra det. Og så der ligesom, det er jo en lang vej, man kan sige, skal vi stille et anlæg op først og producere med fransk kamp for at tænde bønderne og lave et anlæg, der kan skille ad, før vi går den vej. Eller hvilken vej det kommer til at gå. Det må tiden vise. Men altså ligesom for at komme sige tilbage til den her kork, for lige at afslutte det, så kan man sige, så når de har pillet barken af, så ryger det jo ned i nogle og det er selvfølgelig ikke så interessant til det danske, skal man sige, vi kommer aldrig til at producere kork i Danmark. Men det er meget sjovt lige at høre om. Og hvad det hedder, korken er jo sådan lidt en kroget bark, der bliver sådan pillet af. Så damper de det og retter det ud, og så stempler de sådan set bare vinpropper ud. Og så har man jo en masse affald tilbage. Ja. Og meget af affaldet er det her rigtig fine affald, der ligger herinde mod den inderste del af træet. Det bruger man til kompositkork, som har den her dejlige lyse farve, som man kan bruge til både møbler og gulve, og det bliver også brugt til varmeadskillelse af alle mulige forskellige ting, fra ja, et gulv hos en eller anden almindelig familie, helt til varmeadskillelse i spidsen af en rumraket. Så det bliver brugt mange steder af kork. Okay. Ja. Men tilbage, når man har gjort det, så har man jo en masse kork ud mod barken her, som er sådan lidt en grovere kvalitet, og det er den, vi bruger til byggekork. Okay. Det er den hedder en expanded kork, og det gør, at man kan sige, når man altså de granulerer det op, og så ryger det ned i sådan nogle kasser, og så får det sådan et overophedet damptryk, ja. Og så ekspanderer det og limer sig selv sammen via det lignin, der i. Eller hvad det nu er for noget, der er i det. Sådan noget lignende. Så der er slet ikke noget tilsætning, og det bruger vi til facader, men også til indendørs, til akustikløsninger, og i det hele taget til sådan alt muligt design og sådan noget. Så det fungerer rigtig godt. Det kan ikke rådne. Det kan det sikkert godt, men hvis det hænger på en væg, så bliver det ikke vores levetid, eller nogen andres, eller altså, heller ikke dine børnebørns. Også selvom det hænger udendørs. Så det bruges til rigtig mange ting. Og så har vi selvfølgelig, altså kan man sige, malinger, mørtler, spartler, og termiske pus, og affugtningspus, og alt muligt sådan noget, man ligesom kan køre med.